Skal jeg bare... Ja, det er bare at holde ind her. Hvorfor fanden? Jeg tror, der er go. Er der go? Og så er det den store sten, der skal i. Han er jo nøgen! Og så kunne I kigge, hva'? Hvad med telefonen? For helvede, mand. Nej. Han skal op og hente sten. Han bare forsvinder. Hvad fanden er hans hat, er der stadigvæk? Det skal vi have billeder af. Jo. Han er for vild, ham der. Er der ikke nogen, der har nogle sten? Kom, flasker! Ja, så er det på hovedet i. Så hopper du bare. Ja, kan du klare sådan en kaliber der? Ja, det er godt. Brug benene. Ja, det er godt. Ja. Nå, ja. Han ryger lidt med ned, han gør. Nej. Han skal lige se, om det fungerer. Han triller med ned. Hallo, skal vi? Vi er nødt til at spille penge på det der. Brug benene. Stil dig foran og træk det ned. Spyt i næverne. Du skal trække det Nej, ned. det er sny, det der. Ja. Så kan alle jo løfte. Stil dig foran. Ja, brug benene. Ja, hvor den... Ej. Maveblasker! Vi tror ikke på det, hvis du ikke har været over med den. Kan du rygkrål? Ja. Det var den scene, han har målt det hele op efter. Jeg kan jo ikke bare... En masse grønne. Jeg kan bare tage kassen med op. Var det lidt koldt? Det er faktisk ikke så godt. Det er fandme i orden, det der. Hvad fanden er du kommet i? Telefon? Er du kommet i buks? Ja, det så godt ud. Jeg var så glad for at se jer. Ja. Det var helt stor. Det var en lille stok. Og en lille stok.